Men der er andre ting, jeg hellere ville have fundet. Det kan jeg godt. Der er en her, skal vi banke ham ihjel? Ja. Jeg har AK, jeg kommer. Han er virkelig low. Der er to her. Bank. Ikke skyde os. Ej, noob! Lige om lidt, så kommer hans venner op. Ja. Det var godt, hvor du har fået ud af, Frank. Hvad siger du? Det var en god start. Ja. They are everywhere! Hold da op, der er ser en grøn mark også. Okay, der er lige nogen af, Frank. Oh fuck, der er en ovenpå. Shit. Ja, Frank, jeg har ingen våben, så kan du ikke lige dræbe ham.